Godt så. Tredje gang er lykkens gang, som man siger jo, fordi nu har jeg prøvet for tredje gang nu at køre den her video her. Og begge gange har jeg fucket op. Enten er lyden været tændt, eller så fik jeg slet ikke tændt det rigtige, som der skulle tændes. Men tilbage til den her video her. Hvad er lige det, vi skal snakke om her? Jo, vi skal simpelthen snakke om noget, som jeg egentlig har set meget frem til i rigtig lang tid. Jeg er så godt nok opdaget i dag, at jeg har godt nok lavet en kæmpe stor brøler, men det får jeg vide lige om lidt her. Det vi skal snakke om i dag, det er, at for ikke så lang tid siden, for nu er så snart over en år siden nu, kan jeg se, men jeg troede faktisk i dag, at i morgen vil det være den 22. september, hvilket så vil være årsdagen på min første video. Det viser så, at desværre jeg har regnet det forkert åbenbart. Det var faktisk den 14. som var mit, hvad skal man sige, min årsdag, kan man sige på den her kanal. Og jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave en året der gik, kan man sige, sådan lidt nytårstale-ish. Ja, jeg ved ikke, om man skal forklare det, men du ikke. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at lave sådan en året der gik, kan man sige. Så du ved, i stedet for om nytåret, hvor man plejer at gøre det på den måde, og man skal få det godt nytår og godt år og det hele, så gør vi det så her på den her kanal på en anden tidspunkt i stedet for. Og det vil så sige, originalt så troede så, det var her den 22. som er altså i morgen. Men det viser så, at det var den 14. september i stedet for, så jeg har ikke engang styr på min egen årsdag. Men ved du hvad, jeg tror vi tager det lidt som det kommer, fordi jeg tænker i morgen, det er lidt mere en update, det er faktisk ikke så meget omkring min praktikplads. Det er faktisk mere til jer, som ser det her, og ser det lidt som en update, kan man sige. Fordi, ja, der kommer til at ske nye ting her på den her kanal her. Der er nye drømme, der skal, hvad skal man sige, jagtes, og der er kanaler, der skal opsøges på YouTube, kan man sige. Fordi jeg er rigtig godt til at gå på jagt efter andre folk her på YouTube, kan man sige. Og simpelthen måske se, om jeg kan sætte deres karriere i gang, og så være med til at hjælpe dem lidt. Og det tror jeg faktisk kunne være en ret interessant rejse at tage egentlig, hvis man har interesse i det. Det er sjovt, jeg havde faktisk ikke troet, at jeg havde lidt mere at sige egentlig, men jeg kan i hvert fald sige, at der er gået... Jeg kan godt lide, det er faktisk lang tid siden, jeg har haft sådan... Hvor jeg blev rød i hovedet, kan man sige, når jeg filmede med kameraet her. Men jeg lader mærke til, når det er en update, sådan almindelig... For eksempel til mit praktikplads, for eksempel. Der kunne jeg filme uden problemer, men lige i dag kunne jeg godt mærke, der var jeg sådan lige smule usikker, fordi jeg vidste ikke helt, hvad pokker jeg skulle snakke om, og alt muligt andet, kan man sige. Så det er sådan noget, der kan blive lidt interessant, synes jeg. Plus jeg begynder at have interesse i at måske vise en skærm, kan man sige. Så kan jeg bruge den her bærbare trods alt til noget egentlig, som kan ligesom illustrere lidt nogle ting, jeg snakker om, for eksempel. Det er blandt andet noget af det seneste, jeg har lavet her. Men for det ikke skal trække ud i langdrag. Jeg regner med i morgen, medmindre jeg har for travlt, med at lave... Nej, ved du, nu vil jeg ikke love noget som helst egentlig. Jeg vil mere sige omkring, om et par dage vil der komme en video, som vil illustrere det her omkring, hvor jeg snakker om året, der er gået, og hvor jeg simpelthen snakker om de ting, jeg har lært af erfaringer, som jeg faktisk gerne vil dele med jer. Andre folk, som måske også selv kæmper lidt løs med deres YouTube-kanal. For jeg kan lige skal sige med det samme, jeg er ikke en almindelig YouTuber. Det har jeg ingen intention om at være, altså en almindelig YouTuber. Jeg vil gerne være anderledes, jeg vil gerne tage tingene på en helt anden måde, end man er vant til. Så det der med bare at være populær og lave det samme lorte content for sit liv ud, som alle andre, det gider jeg ikke stå med til. Jeg gider ikke det der med guldtuben og noget som helst. Jeg kunne godt tænke mig med guldtuben, men så skulle det være på en helt anden måde i stedet for. Så skulle det være indsigt i, hvordan guldtuben sættes op, for eksempel, og behind the scenes, eller interview folk på guldtuben. Men jeg kunne ikke have interesse i at være ligesom sættes i bås med alle de andre, der er på guldtuben, for de synes jeg altid, at de er lidt... de har en kvalitet, eller som er lavere end den, jeg sættes op efter. Og ikke fordi jeg står og siger, jeg er bedre end dem, jeg siger bare, at jeg har andre standarder end dem. Og mere der ikke sige til det. Jeg har, synes, jeg har en forpligtelse til folk, der skal se mine ting, at de skal ligesom... Jeg ved ikke, hvordan jeg skal sige det sådan. Jeg vil ikke sige, at de skal underholdes, men jeg kunne rigtig godt tænke mig at have en dialog faktisk med folk. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at ligesom bygge det lidt videre på. Måske inspireret af Twitch, kan man sige, hvor det er meget mere dialogen til creatoren og subscriberen. Men
nok om det. Det kommer vi videre på et andet tidspunkt. Nu skal jeg heller ikke begynde at, sådan at sætte en drama i gang, for det gider jeg heller ikke blive kendt for. Godt. Men ja, man kan godt kalde det en kort update, selvom den er på hvad, 5 minutter og 20 sekunder. Men ja, det var simpelthen bare en ny updates-video, kan man sige. Og sådan lidt omkring sådan en lille teaser, at der snart kommer et år, der er gået, hvor man simpelthen snakker om nogle ting. Og så kan jeg rigtig godt lide at begynde at prøve at blive inspireret lidt af Apple og deres måde at bruge computer på, kan man sige. Det er mest en gamle 80'er opsætning, men nok om det. Nu snakker jeg alt for meget. Men jeg håber i hvert fald, at I har nydt den her video her. Hvis ikke, ja, så håber jeg i hvert fald, at I har fundet noget andet, der er bedre for at se. Men nok om det. Kan I have det skide godt, til vi ses igen så. Ses!